Kære studerende, kære kolleger, lige en fredagshilsen her fra rektors hjørne hjemme i stuen. På mandag er det 2 uger siden, at statsministeren sendte os alle sammen hjem, og hjemsendelsen er nu foreløbig forlænget med 2 uger, og vi tror, der kommer flere forlængelser. Danmark er stort set lukket ned, og det er godt det samme. Det er nødvendigt, hvis vi sammen skal komme af med coronavirus. Det betyder også, at dagligdagen nu er en helt anden for os alle sammen. Når vi står op om morgenen, hvad er det så, vi står op til? Vi skal ikke hen på at se på business, vi skal ikke op på cyklen, vi skal ikke nå en bus, et tog, metroen. For nogen er der lige pludselig rigtig meget tid, for der er ikke længere noget studenterjob, der er sport, man ikke kan gennemføre. Og for andre er tiden lige pludselig blevet mere knap, fordi oven i jobbet og oven i uddannelsen er der nu også små børn derhjemme, der skal passes. Samtidig savner vi alle sammen det daglige samvær med kammerater, med kolleger, med venner. Og nye spørgsmål presser sig hele tiden på, og det kan stresse. Hvad nu med eksamen? Hvad nu med praktikken? Hvad med SU? Det er ikke nemt, men sådan er det. Det jeg kan love jer, det er, at alle vi, der arbejder på CO Business, gør alt, hvad vi kan, for at I stadig får en god uddannelse og en dagligdag, der hænger godt og fornuftigt sammen. Det samme gør vores minister, det samme gør vores ministerium, det samme gør regeringen. Vi gør også alt, hvad vi kan for hele tiden at gøre vores digitale løsninger endnu bedre og endnu mere omfattende. Og jeg kan allerede nu røbe, at næste skud på stammen bliver, at vi også får en digital fredagsbar. Så jo, lidt lys er der forude. Men nok for nu. Kan I have en rigtig god weekend. Pas godt på jer selv og på hinanden. Hej.